Wow. Hvad så sammen og velkommen til den her video. I dag der kan man ikke se min hoved, fordi det om den her den skal handle om. Så den her video den kommer til at handle om, at jeg har lavet is her. Sådan der, fordi at, og undskyld for der støj, det er min mor, der gør rent. Det jeg gjorde for at kunne lave det her is, det var at jeg hældte koldt vand i, og så hældte jeg, eller så satte jeg den i køleskabet, eller ikke i køleskabet, i fryseren. Så lå jeg den være der i 2 dage. 2 dage, og sådan herover. Eller så ser den sådan her ud. Og det, man kan godt tælle. Wow. Okay, så det jeg skal prøve i dag, det er at få det her ud, den her skittles. Og du kan gøre op. Det bliver nemt nok. Nej, det gør jeg. What? Og I skal ikke sætte tungen på det her. Det kan godt så først. Jeg nåede ikke at filme det, fordi jeg skal lige se om det, det virker. Altså det gjorde det, men jeg sagde det, hvordan man gør, så kan jeg også prøve at lave det derhjemme. Men husk ikke sætte det på tungen. Så ser det sådan her ud. Vi skal bare skynde os. Er det den? Nu skal vi få der støj. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det kan jeg høre. Ikke tunge. Okay, så er det. Jeg vender bare tilbage, når jeg har åbnet den. Gucci gang, my lean cost more than your rent. Ooh, your mom still live in the tent. Yeah, still slanging dope in the jets. Huh? Me and my grandma take meds. Ooh, none of this shit be new to me. Nope. Fuck with my teacher called tutory. Yeah. Bought some red bars, cause allergies. Fuck your airline, fuck your company. Fuck it. Bitch, your breath smell like some cigarettes. I'd rather fuck a bitch from the projects. Yeah. They kick me out the plane off perk set. Now Lil Pump flying private jet. Yeah. Everybody scream fuck WestJet. Fuck em. Lil Pump still stuck that meth. Yeah. 100 on wrist, sippin' on tag. Fuck a little bitch, make a pussy wet. What? Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang. Spread thin racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. I can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball man. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spent 3 racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. Yeah, I can't buy no bitch no wetter rain. Ooh, rather go and buy ball mans. Ayy, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Bare vi prøver at gøre det udenfor, fordi det bliver meget beskidt her. Så lad os gå udenfor. Så vi prøver med at gå udenfor. Wow, det er koldt, og den er ved at drøbe. Så vi prøver bare. Wow. Det lød ordentligt. Jeg vil bare sige tusind tak for at se med i den her video. Husk at like, subscribe, og vi ses i min næste video. Joi!